Prøv lige at sige noget, Jan. Ja. Goddag og god aften alle sammen. Prøv lige at komme herhenover. Derovre. Bare lige se, hvordan det er. God aften alle sammen. Lige foran skærmen der. Store, lidt længere ind. Store arrangement, som er lavet af Jan Lanke. Det bliver ret spændende. Det er en god weekend, vi går i møde. Og jeg håber, at lyden går godt igennem, og billedet går godt igennem. Og så er alle glade, hvis det sker. Jeg skal lige over til Ruth, Ejner, og hente nogle af... Skal jeg sige mere? Nej, det er fint. Det er super godt, mand. Det er den nye...